Jeg går lidt længere tilbage. Jeg smurte ind i. Lol. Lol selv. Det er ikke sjovt. Ej, Kat, jeg mener det 100. Ikke op til det her. Ej, jeg gør det ikke. Jeg gør den. Der er beviser på, at du kan. Men du må ikke. Jeg skal længere tilbage. Det var ham. Lol. Det var klamt. Jeg kan ikke lige åbne skralderen. Nej. Jo! Jeg filmer. Adsen, hun er bare ud. Ja, det var lidt fedt. Så rammer du bare ikke. No crack på mig, ja. Not. Ja. Men en pandekage jeg ikke falder alle mulige sjove steder hen, som så for eksempel står fast i luftet. Har jeg prøvet på min fritidsklub, så blev det til at gå. Fordi jeg var ikke, og så tog jeg bare hjem. Fordi jeg er i klasse. Så er jeg oppe i loftet, så det blev ikke vildt sådan. Var det med vilje? Nej, fordi jeg skulle bare lige vise, at jeg kunne vende dem, ikke? Og så bare, så kommer det her, la, slat, ups, jeg prøver det. La, slat, ups, sidste gang, slat, la, jeg trykker hjem. Og så stod jeg også en pandekage. Klart, hvor mange er der flere tilbage? Hvor mange? Det er så fedt. Ej, lige måde, mand. Men, jeg kigger... Hvad? Sider. Jeg kigger lige, om jeg ikke har et eller andet. Ja. Håber fuck, jeg kan dø med at sætte mine fingre foran den her linse. Min røv klør. Lame trick på Thousand Island på. Ej, er du fuldlæg eller sådan noget? Ja. Vi kan også bage noget andet bagefter. Hvor længe, hvor meget kan vi bage? Det ved jeg ikke, vi kan bage noget. Vi kan tage med nogle boller. Hvor nice. Kan du bage boller? Ja. Så kan vi spise boller. Der er nemlig på turen. Så kan vi bare... jeg var sådan... Og det er jo lidt boller. Kan de hæve det andet? Ja. Der er også nogen, der er også nogen her. Det er lige meget. Så får vi boller. Nice. Så bare sidde og brøde sådan 20 boller. Ja, og pandekager. Altså laver vi også sådan flere. Nej, vi har jo ikke så meget sukker. Hvor meget sukker skal man bruge til boller? Ikke så meget, men alligevel. Filmer du? Ja, jeg filmer stadig. Jeg kan sætte den til 5 minutter og sådan noget. Det er kultur. Lol. Hvordan er der heroppe? Oh my god. Var det din nye mobil? Alle skal se, og alle skal høre. Man kan altså ikke se så godt, for nu er der meget lyst ud af, så kan det lyse. Nu kan jeg slet ikke se det. Prøv lige ved. Sådan der, prøv igen. Sådan der. Det er så grimt. Jeg lægger det ud på nettet. Jeg gør det. Du står og savner. Lucifer. Grine. Emo. Lol. Har du pandekærne? Hvor nu det der kærne også på? Nej, for nu bliver jeg vende den. Så forkert vej. Ja, den er så du selv, mand. Den er helt brændt. Den er dum. Den er ulækker, mand. Hvor er du dum. Ej, vi skal lige spise den her. Jeg var også her. Ja. Nice. Nej, jeg filmer. Så filmer lidt på min mobil. Altså, okay. Så er den ikke så god. Jeg synes at det var sjovt. Så beviser på Ronjas kundskaber som musiksanger og Kats kundskaber som komiker. Hvad er humor så? Hvorfor går det ikke? Au, jeg har været på foden. Au, det er filmen. Hernede. Det er så ulækkert. Altså, så skal vi bage boller? Hvor lang tid tager det? Det ved jeg ikke, en halv time. Nice. Synes jeg ikke bare har 100 boller?